Og vi er live. Kører vi. Ja. Ja. Vi er... Testing. Testing. Hvor min kamp. 1, 2, 3. Testing. Nå, men... så er vi levende igen. Kenneth. René. Jo. Sig. Hasse. I den grad. Vi skal lave en lille podcast i dag, hvor vi skal snakke lidt om året, der er gået. Og året, som er gået, skal fejres på fredag. Men inden vi kommer så langt, så har jeg faktisk... jeg er stødt på noget. Når vi sidder og snakker og sådan noget, så taler vi om forskellige ting og sager og sådan noget. Så på et tidspunkt så tænkte jeg, jeg googler lige samtaleemner. Hvad er gode samtaleemner? Så fandt jeg 6 gode samtaleemner, hvis du er på date. Og så kigger vi på de der samtaleemner, og så tænker jeg, de ser da meget gode, men hvis de er så gode, som det er, fordi de er sikkert blevet testet både videnskabeligt og alt muligt. Hvis de er så gode, må de også kan bruges, når man ikke er på date. Så almindelig small talk. Ja, altså... Garanteret. For det kunne måske hjælpe mig, når jeg er ude og snakke med mennesker, og jeg ikke ved, hvad jeg skal sige. Så kan jeg bare lige tage de der... Du plejer at være meget god, eller? Det er altid godt at have nogle kort på hånden, ikke? Så det jeg tænkte var, og der skal jeg bruge jer selv. Nok mest din, Kenneth. Ja. Hvis nu vi lavede som om vi sidder her, det gør vi jo. Så vi behøver ikke engang lade som om. Så hvad hedder det... Hvis vi nu leger, at René og jeg, hvis nu du stiller os spørgsmål, ud fra de der 6 gode råd til samtaleemner på en date, så prøver vi at se, om det også kan lade sig gøre her, om det fungerer. Jo, så hvis du bare sådan, hvis du nu læser læser overskriften, og så stiller os et spørgsmål, ikke? Så ser vi, om det sådan fungerer, og så tager vi bare, ja, god dag, og så tager vi bare, så ser vi, hvordan det virker. Ja. Okay, er du klar? Ja, jeg kan sige, den første, som er bullet her, den hedder sladder. Så skal du høre, Hasse, har du noget sladder, som du tænkte, du kunne bringe i spil der? Nej. Ikke rigtigt? Hvad med dig, René? Har du, altså jeg personligt har selv noget sladder. Ja? Ja, jeg har det. Ja, jeg får ikke rigtig læst de der blade. Nej, det er ikke rigtigt. Der er masser af sladder. Jeg bryder mig egentlig ikke rigtig om sladder. Sådan. Sladder kan bare være, det kan være mange ting. Altså, den sladder jeg har, det er René, han her i weekenden blev udsat for en lidt af en announcement. Nå ja. Det ved jeg ikke. Er det ikke lidt sladder? Nå, det må man sige. Hvad gik det ud på? Er det... Jeg ved ikke, om jeg blander for meget i daten allerede. Nå, men måske skal vi prøve at vide, den er lidt... den handler lidt. Jeg tror måske, sladder måske bedre på date, så lad os prøve toeren og se, om den virker. Der står drømme, ambitioner og mål. Ja. Der går jeg tilbage til sladder. Nej. Jeg skal godt tilbage til noget, der har virket. Skal vi tage udgangspunkt i caféen, eller så tænker jeg... Det skal vi ikke. Du skal bare spørge mig og René, om vi har... Okay. Så ser vi det virker. Hvad har du af drømme, ambitioner og mål, Hasse? Ja, jeg prøvede at have en drøm, men det gik ikke. Så det er stoppet med. Om der er det? Jeg tror bare, der er så mange skuffelser i at have ambitioner og drømme. Okay, vi bliver nødt til at gå videre. Lad os prøve ind til de 2 første virker tydeligvis ikke. Det er en dårlig date. Gode barndomsminder. Den er ikke hjemme. Altså, du har levet dejligt liv nede i haverne med højt til loftet og fri asfalt. Du må have nogle gode barndomsminder i et eller andet omfang, du kan dele med René. Ja, men ser du koblingen mellem det og så has, gør jeg kan stå og se det ikke. Jeg bryder mig ikke om has. Nej, eller minder. Nej, fordi det er jo primært dårligt. Ja. Det er nogle gode bullets. Okay. 4. Observationer omkring ham eller hende. Læg mærke til, om din date bærer på et specielt smykke.
Okay. Ja, Lad os prøve at se, om vi kan lave nogle observationer. Jeg kan sige, at du sidder i en meget fin strøget blåt terne skjorte. Tredje dags. Okay, men du bærer den godt. Det gør den. Hvor har du anskaffet dig sådan en her? Jeg er ikke glad for den her skjorte. Nej. Det er jeg altså ikke. Nej, men du bærer den godt, den klæder dig. Det var en nødløsning. Til gengæld... Det var den, der var ren. Det var den, der var ren. For et par dage Næsten siden. ren. Hvad... Til gengæld kan man sige, at René, du ser ud som jeg plejer. Du ser ud som om du har taget et flot ur på i hvert fald. Ja, det er et rigtigt flot. Det går ikke med. Går det ikke? Nej. Ej, shit. Vi må gå videre til 5'eren. Kommentar til... Fordi der er kun 6. Vi kommer til at løbe ud af bullets. Okay, kommentar til omgivelserne. Hvis I sidder på date, I sidder på en café, der er masser af ting, der sker omkring jer, som man kan kommentere på. Okay, lad os prøve at tage den. Nu sidder vi her på Frederiksberg, og bilen kører ud, og så Hasse, er det et sted, du godt kan lide at komme det her? Ja, der må jeg sige ja. Der må jeg sige ja. Jeg kan virkelig godt lide at komme her. Og lige når man kommer herned for eksempel. Jeg vil rigtig gerne på date her. Fordi der er rigtig mange ting på væggen, man kan snakke om. Og der er nogle søde mennesker, man kan snakke om. Det er nok bare et problem for dig at gå en date. Ja, hvis du kører de her bullets på samme måde, så har vi en... Det er en kort nogen. Ja. Jeg er bange for. Men hvad vurderer vi her? Kunne den virke, den der? En mulighed i hvert fald. Okay. Hvis man har fundet et hyggeligt sted. Ja. Okay. Og så er den sidste. Det fungerer nok ikke, hvis man sidder på Barresso. Den sidste, det er rejser og oplevelser. det må kunne et eller andet måske. Hvis du nu spørger. Hvis du nu spørger René eller mig. Jamen så ved jeg, at René er lidt af en globetrotter, men hvad har du egentlig af planer? Og hvordan ser fremtiden ud med rejser? Jeg er simpelthen så træt af at rejse. Er du? Jamen det er jo bare det samme sted. Altså, det er ligesom om, at det er det samme sted, man kommer hen hver gang. Altså. Hvor er det her? Det er jo lige meget, om du kommer til London eller Rom, eller hvad fanden. Det er jo bare det samme. Det er jo bare nogle nye huse og nogle nye butikker. Og... Ja. Men det ligner hinanden det hele. Nærmest. Så ingen drømme ingen drømmerejser i nærmeste fremtid? Nej, jeg har en enkelt, den skal jeg til at aflyst. Jeg tror sgu ikke, jeg får råd. Altså. Og plus vi har her i København virkelig et godt sådan offentligt transportsystem. Ja. Jeg synes, jeg er ved at trykke ved det, for eksempel at flyve. Det kan jeg ikke lide. Nej. Jeg kan meget godt lide flyve, faktisk. Ja, en kort. Ja, bare til Aalborg. For eksempel. Nå. Når jeg skal nogle steder hen, hvis det er langt, ikke? Så tager jeg mange mellemlandinger, så det er mange korte flyveture. Så hvis jeg for eksempel skal til, lad os sige, Spanien, så mellemlander jeg i Tyskland, så mellemlander jeg i Frankrig, og så, hvis det er langt ned i Spanien, så mellemlander jeg også lige, altså for eksempel i Madrid. Ja, kører det sidste stykke. Ja, i bus. Og så tænker jeg, jo kortere man flyver ad gangen, jo mindre chance er der for at falde ned. Jo. Så hvis man tager nogle korte nogen, så... Ja. Det er den dårligste date, jeg har været med. Ja. Og det kan være, den ender godt. Du plejer. Cupid? Plejer det altid. Nå, men konklusionen er, jeg tror, vi skulle snakke lidt om... Jeg synes ikke, det fungerer. Nej, det fungerer ikke. Jeg synes simpelthen ikke. Det fungerer ikke i virkeligheden. Ja, det ved jeg ikke. Jeg synes, I to har været dårlige. Så skulle du prøve at være på date med os. Nå, men det vi i virkeligheden skal snakke om, det er jo året, der er gået. Ja. Ja, det er meget mere spændende, kan jeg godt høre. På fredag, der skal vi... Der holder vi... et års fødselsdag. Hip hip. Hurra. Ja. Eller som Kendrick Lamar siger, pimp pimp, hooray. Ja. Der er gået et år. På fredag skal vi hygge os, drikke kaffe, have lidt bobler og lidt kaffe. Ja. Hvad tid starter? Jeg tror, vi ligger for land kl. 14. Så kommer man bare dingene og hygger. Ja. Ja.
gå forbi og få lidt kaffe. Ja. Okay? Det er sådan, der er. Og en... ja, lidt bobler, hvis det er det, man vil. Der er også fredagsøl. Den går lige i munden. Ja, det er god. Det er klasse. Den er rigtig god. Men det gik hurtigt. Synes I? Ja, det er over. Ja, Jo. men du har været fra starten af. Ja. Og Kenneth er sådan kommet til for ikke så lang tid siden. Mm. Men vi har været på sidelinjen hele tiden. Ja, det synes jeg. Hvordan, hvad er der sket? Hvordan var det at starte op? Det Her på Frederiksberg? Det var langtrugt. Ja. Der var meget forberedelse. Ombygning og... Der var en del arbejde, der skulle gøres. Ja, det synes jeg. Hvad var det, der var før? Der var en blikkenslager. Og før det har der altså været en grovsmed, tror jeg. Er det sådan nogle af de tidligere koncepter, I prøver at bære med ind i... Ja, nok, du kan altid lige komme ned med en vandhæng. Så skal jeg nok lige prøve at skrue lidt på den. Det er det mindste. Og så kom vi i gang. Så gik hvor lang tid gik der før, det også blev til sådan et semigalleri? Eller hvad kalder I det? Bare galleri, ikke semi. Bare galleri. Ja. Hvor lang tid gik der før det ligesom kom i stand? Det skete vel efter... Der har jo hele tiden været udstillet Davids, altså Monster Times hernede, ikke? Ja. Men andre kunstnere, det kom vel efter et halvt års tid, jeg tror, at vi begyndt på det. Ja. Og det har... det synes jeg har været en succes. Og det er allerede næste uge, at der kommer dem fra galleriet, gør det ikke? Der er fernisering. Ja, der er fernisering. Nå, der er fernisering. På Francis Bowie. Ja. Og med musik og sådan noget. Ja, fordi han er jo også musiker, Francis, så han kommer sammen med en anden kunstner, som han samarbejder med, der hedder Rabbit Syndrome, som også kommer til at have nogle malerier herinde. Ja. Det bliver spændende. Fedt. Mm. Og hvad, hvis vi så skal pege lidt fremad, hvad skal der ske i fremtiden? Jeg tror, der skal være mere af det samme. Mere af det samme? Ja, det tror jeg. Jeg tror, vi har fat i noget af det rigtige. Så jeg tror bare, der sker mere af det samme. Og så tror jeg, vi satser på her i løbet af efteråret. Og få lidt mere gang i sådan noget lidt, skal man sige, fredagsbar-agtigt. Ja. Få lidt hygge på der, måske med noget live musik eller noget live DJ. En af delene. Ja, det er lidt et koncept, som jeg arbejder på. Fedt. Og så ved jeg, at jeg også går og arbejder lidt på jeg ved ikke, om man må afsløre. Men jeg ved, at der bliver knoklet ude i køkkenet på at udvikle den fede kat. Måske bliver det fanebæren. Den fede kats panini. Det er rigtigt. Altså, jeg har sjældent set nogen gå og finpudse med, du har nærmest en laboratoriedragt på, når du går ud i køkkenet. Du har gået og eksperimenteret længe med den panini. Og den skal... Så vi har gået og eksperimenteret længe med den panini. Men jeg vil sige, den er faktisk så fremskrevet nu, så den, jeg tror, den tror jeg på plakaten. Ja. Det tror jeg. Det vil jeg glæde mig meget til. Jeg har fået et par prøvesmagninger. Jo. Er du enig? Ja, jeg er helt enig. Jeg har fået rigtig mange prøvesmagninger. Ja. Og jeg vil sige, den er der. Ja. Det lyder godt. Ja. Hvad hedder det? Er der mere, vi skal komme omkring her? På vores lille år, der gik podcast? Har du noget til kommende? Jeg vil sige, både David og Nette, som har arbejdet nede fra starten af næsten. De har også været en stor del Det må man sige. af festen indtil videre, og det har de gjort godt. David har lige forsøgt at lære mig at lave en kop kaffe. Ja. Og det var blevet til en kop kaffe, som var net betegnet som en cappuccino. Ja, men det tager lidt tid. Du prøvede? Jeg prøvede, og du har hældt den i vasken. Det gjorde du faktisk. Det er tanken, der tæller. Men ellers så kan man sige, at der bliver spammet lidt på, altså vi kommer i gang på Facebook. Ja. For real. Og komme i gang med nogle forskellige
arrangementer. Vi har haft gin-smagning som forløb, som gik rigtig godt. Rigtig god respons, og det vil der også komme noget mere hernede. Ja. De forskellige smagninger, og kommer vi også til at vise lidt fodbold. Det bliver sådan en mix af nogle forskellige ting. Ja. Og der er vi også kommet på Facebook, det kan folk nok godt se. Der bliver spammet lidt ud, og så som du selv har sat i gang jo, podcast, men også banke på. Så kommer der også de her live-indspillinger hernede. Ja. De er der også værd at nævne, synes jeg. Det bliver lidt spændende at se. Det er sjovt. Så der sker en masse nye ting, og der er en masse prøveballoner stadig i støbeskeen. Det er godt. Altså, vi har haft kiblet bag, og den har vi selvfølgelig haft på podcast. Bag småkager og så videre. Der sker en masse, det synes jeg er hyggeligt ved det. Ja. Og i forhold til Facebook, så er der jo også noget, man kan ikke afsløre så meget, men noget stort i støbeskeen. Ja, det må man sige. Der launches i starten af december. Det bliver meget spændende. Det bliver rigtig spændende. Det vil vi nok komme nærmere ind på i en senere podcast. Ja. Det bliver en cliffhanger. Der bliver knoklet lidt efter arbejdstid de her dage. Ja. Det er en cliffhanger. Altså, jeg har sådan en lille klip, jeg godt lige vil slutte af med at kende. Du er den mest kompetente fodboldspiller her. Du bliver nødt til lige at se på Frederiksberg. Også den, der er mest atletisk bygget. Ja. Så må jeg poste lige linket til folk. Vil du prøve live? Kan du live kommentere på den? Ja, det synes jeg. Ja, er du klar til live koncert? Ja, se hvad der sker. Nu er det gode gamle mål, hvor han laver i Colombia. Ja. Det går langt. Der lavet lang aflevering indover. Han er helt alene. Målmanden tager den med. Han laver en salto og vender sig om og pakker den ind til sidst. Og den er god. Og prøv at se nu. Der er sket noget. Han har fået den Han har fået en nynkerne. Et eller andet. Den er vild nok, ikke? Ja, han er adræt. Ja, den er sikker. Jeg troede, da jeg så den første gang, at han bare bliver fældet. Men det gør han jo ikke. Han sætter jo af og hopper. Ja, det ser man faktisk lidt mere i amerikansk fodbold, at de laver den der. Den er vild, den der. Men jeg tror også, det er ikke i Colombia. Det er Columbine High School. Det er i år i, så er det nok en, der spiller amerikansk fodbold også, faktisk. Ja. Det er der, men nu er Columbine High også kendt for noget andet, så. Ja, det er nok meget godt, den der kommer på plakaten. til at tage. All the bad press. Det var alt for i dag. Ja. Tak for nu. Ja, det var godt. Du kom forbi. Vi ses på fedt. Det er godt. Moin. Og tak for i dag.